det er noget lort. Så kort beskriver 24-årige Jarl Henriksen den situation, som plager ham hver evig eneste dag. For kun 3 år siden købte han huset her i Glumsø. Et køb han i dag så inderligt fortryder. Da vi flyttede ind, der var det faktisk allerede galt. Vi kunne ikke rigtig forstå, hvorfor badeknisen og sådan noget, det ville ikke tømme på vand. Og den er der også helt gal. Tis, afføring og spildevand ledes direkte ud til banelæmet, som huset grænser op til. Det stopper ved halvår. Simpelthen alt muligt lort. Og så når den derovre den er fyldt op af septitanken, så render det herud i, og så løber det så ned til banen. Og så når det ikke kan komme af ned ved banen, så stopper helt mod vinden, og det gør det cirka ved halvår. Det er så forkert lavet, og det er noget forfærdeligt svineri, at det skriger til himlen. For at sige det på godt dansk, det er afføring til toiletpapir, der havner direkte i en grøft. Og det er ulovligt? Det er meget ulovligt endda. 2 gange om året bliver Jarl Henriksen tvunget til at spule og rense kloakken. Og op til flere gange har han oplevet, at kloakken har været så tilstoppet, at tis, afføring og spildevand er blevet lidt direkte tilbage gennem toilettet og håndvasken. Det stinker værre, end når de kører sprøjt ud mange. Man kan slet ikke være heromme i sommer. Det eneste sted, du kan være, det er i vores drivhus, fordi det er lukket af, simpelthen. Situationen er nu spidset så meget til, at han helt har opgivet. Det eneste, han håber på, er, at handlen kan gå tilbage. Jamen, jeg vil ikke have mere med det hus, jeg gør.